til den her video. I dag der spiller jeg med 1, 2, 3, 4, 5 af mine venner, som jeg har fortalt lidt om i byen. Jeg spiller med Arnold fra Sofia, Andreas fra i går af, Felix og Oliver. Ja, det er fra Sofia, det er fra Sofia, det der hopper. Au! Og vi laver lige bedwars, okay? Så jeg kommer til at spille med dem i dag. Jeg kommer til at spille med dem i dag, og jeg håber virkelig, I kommer til at kunne lide det, okay? Så I kan gøre, hvad I vil nu. Det er tid på Minecraft Bed Wars. Today we are gonna play Minecraft with 5 other friends. Wow! Minecraft Bed Wars med den her pik. Der var 4, der var 5. Cykeltur! Her er empirerne fra din chicken. Her Oliver. Prøv at se, det er Oliver, det her. Alle sammen, det her, det er Oliver, jeg står ved siden af lige nu, okay? Han spiser kød. Og det her, det er Arnold, jeg også har fortalt om. Der var 6, der var 7, der var 8, der var 9. Der var 10 på cykeltur. Oh my god. Der var 1, der var 2. Der var 3, der var 4 på cykeltur. Der var 0. Der var 1, der var 2, der var 3, der var 4. Godt, nu kan du smide det i. Der var 6, der var 7, der var 8, der var 9, der var 10 på cykeltur. Okay, øjeblik. Jeg kan godt, øjeblik. Hvem er det, der bliver ved med at sige tak? Jeg har det fint, hvis du slår Oliver, men ikke resten. Så det der i det der diamond armor, det er Felix, og den der bliver jagtet, det er Oliver. Hvad? Jo, det vil jeg gerne. Så kan I se den, hvis I gerne vil det. Jeg kan også gøre det med Oliver, hvis han ikke har noget imod det. Din babyhest! Okay, jeg er fint. Nej, jeg skal lige over og se. Ja, den er der ikke. Ja, jeg er lige gået ind i dit hus. Det her, det er... der var Arnold redder rundt fra Sofias hus. Det er ved siden af sugen, helt over i den anden ende. Okay. Freja. Jeg har nogen. Hvis du kommer med mig, kom. Oliver, hvad laver du? Oliver graver sig ned i et hul. Kom. Tag den her, Freja. Tag den her. Der. Og så skal vi... Prøv at se, vi skal teleportere herover. Hvad? Nej, det ved jeg ikke, hvordan man gør. Freja, her. Prøv at komme. Du skal selv skrive det i chatten, Felix. Kig her i. Du kan tage nogle af bladene, vi har ikke brug for dem. Det ved jeg ikke. Han har gravet sig ned under jorden. Det ved jeg ikke, fordi du jagtede ham. Jeg skal lige se. Han bugger sig, jeg kan ikke se det. Jeg tror, det var herovre, kom. Nej, Felix, ikke herinde. Derude. Og vi skal heller ikke til at ødelægge jorden. Et eller andet sted på den her store plade. Prøv at spørge ham i stedet for. Husk at tale rigtig, rigtig højt, okay, drenge? Og piger. Okay, tak. Når Arnold han døde.
skal jeg heller ikke prøve at spørge ham. Nej, jeg kan lige skrive... Jeg kan lige skrive, han skal... Nej. Oh my god, vi er faktisk mange. Vi er 6 inde i serveren lige nu. Er du okay? Min øre dør. Stop, så Oliver. Jeg tror, at derovre hvor Oliver... nej, jeg tror derovre hvor Arnold er Oliver. Arnold, du ved godt, hvis du gerne vil, så kan du godt snakke, ikke? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke finde Arnold. Arnold, hvor er du henne? Du skal forresten have bygget tag på dit hus, Arnold. Okay, det er fint. Det er fint, jeg har ikke noget imod det. Der er også nogle gange, hvor jeg ikke gider at snakke i YouTube-videoer. Nej, jeg har fundet Arnold. Han står foran nord af mit hus. Okay, jeg behøver at tage på. Okay. Okay. Det her, det er sådan lidt den eneste kanal, jeg har, hvor jeg egentlig snakker. Hvad er der? Det ved jeg ikke! Han er ikke herinde! Du skal ikke bare invadere mit hus! Ja, Andreas, jeg fandt en af dine første videoer, hvor du sang derovre. Nej, de er så søde, så kommer jeg til at filme dem, og så lægger jeg dem ud på alle steder, og så siger jeg, prøv at se, det er min lille, det er min Andreas, det er min ven Andreas, der synger derovre, da han var lille. Nej, jeg har ikke 3 stykker glas. Man kan læse på hver eneste dør, hvem der bor der. Nå, det er fra Sofias nok. Du kan bare spørge, om du må få det i stedet for. Der er nogen, der har stjålet hestene fra sugen. Hvad? Hvad for en Freja mener du, Arnold? Arnold, hvad for en Freja mener du? Arnold, hvad for en Freja mener du? Jeg skriver mit navn på skolen. Nej, du gør ej. Arnold, det gør du ikke. Arnold, nej, det gør du ikke. Hvem har åbnet alle skabene? Men så giv mig lige et skilt, Arnold. Så, er du tilfreds? Okay, godt. Så jeg laver et sæde til dig senere, okay, Arnold? Nej, Arnold, giv mig et skilt. Arnold, giv mig et skilt. Giv mig et skilt. Hvad?
Nej. Arnold, jeg skal lige bruge et skilt. Bare et. Arnold, du skal ikke gøre det der. Det er skolen, den er lukket. Arnold, nu er du officielt elev på skolen. Er du glad? Godt, godt. Kram, kram, kram. Ja, vi laver lige... Arnold, kram. Skal vi lave kram? Ja, det tror jeg. Er det på grund af, at du skal bruge det til din hus? Men så kan jeg lige gøre det. Hvad? Jeg har ikke noget. Så. Andreas. Har du nogen Interpils? Arnold har glas, Andreas. Arnold, hvor er du henne? Jeg tror, Arnold er på skolen. Ja, Arnold er på skolen, Andreas. Ja, dig og Bobby i sammenligning. Fordi det er dig og Arnold. Ups. Godt, så kan I alle sammen please lige komme herover til mit hus og stille jer som i starten. Og ikke ind i mit hus. Stil jer lige, for vi skal til at afslutte det, ellers er videoen for lang til at lægge ud. Alle sammen skynd jer, også jer, drenge. I skal... Andreas, jeg mener det. Ellers skal vi ikke lægge videoen ud, så skal vi starte helt forfra. Lad mig nu være! Freja, kom så. Freja, kom. Freja, hvor er du? Oh. Kan I ikke lade være? Kom nu bare. Alle sammen. Stil jer herover. Okay, stil jer herover alle. Og ikke tryk på hinanden. Godt. Så det her... Oliver! Det her det er en normal dag. Kan I kan enten skrive det i chatten, eller bare sige det. Kan I godt sige hej hej? Hej hej, peace. Hej hej alle sammen!